Så, nu. Yes, den er der. Oh, hvad er det? Endnu en gang, velkommen til Turnørd. I dag der fortsætter vi jagten på fisk til min nye sø. Jeg synes, det er så sjovt at tage ud til nye søer og shoppe fisk til mit eget vandhul. Så til alle, der godt kan lide en fiskvideo, så kommer der en her, hvor det hele er optaget med GoPro fra kasketten af, for at min hånd ikke er i vejen, når jeg spoler fisken ind, fordi at, der var fisk. Der var masser af fisk. Det var så fedt. Så, og til alle jer, der ikke kan lide de her fiskevideoer, hold ud til sidst, fordi at, i dag kan I vinde en præmie. I kan nemlig vinde denne her super flotte bænkebider t-shirt i størrelse small, sponsoreret af Krible Krable Fonden. Virkelig fed, og nogle super fede tatoveringer. De er ret cool. Så alt I skal gøre, det er faktisk bare at se den her video til enden, så skal jeg nok lige fortælle jer om, hvordan I kan få fingrene i denne her fede t-shirt. God fornøjelse. Nå, lad os se, om vi kan fange noget. Jeg var her jo faktisk i morges, og der bed de overhovedet ikke. Men der var simpelthen fuld af skaller over det hele. Og der var karper, og der var græskarper. Men intet ville bide. Men jeg giver altså ikke op. Nu prøver vi her til aften, se om det er bedre. Det vil tiden vise. Nu prøver vi lige først med den her medestang. Og lykkes det ikke, så går vi altså over til den normale stang i stedet for. Jeg tror faktisk, at jeg lige rækker den almindelige stang til med det samme. Så er den klar. Så smider vi lige denne her ud også. Så er den noget ved en prop. Tag den så. Yes! Så er der fisk. Sådan. Lad os lige få den ind. Og det er en rigtig fin skalle. Det er det også. Sådan, mand. Helt tydeligt. I morges ville ingenting. Nu skal vi have en krot. Prøv at se. En rigtig flot skalle her. Super fin. Den skal ned i keeperen, for det er den her, den skal med mig hjem. Og den er også pøllet på mig. Nå, det tager jeg med. Prøv lige at se den. Super fin. Kommer lige ned i keepernettet her. Med en rigtig god start, allerede efter 5 minutter, så er der gevinst. En af de rigtig store, flotte skaller, der er her i søen. Sådan. Skal nogle flere? Sådan, mand. Fedt at se. At i morges fisker halvanden time, ser masser af fisk, ingen vil bide, så prøver man her til aften. Det kan godt være det helt tilfældigt, men 5 minutter efter man er begyndt, så er der hug. Så lad os håbe, at det betyder, at der er flere fisk, der vil lege. Så, nu er den snart. Kom så, tag den så. Yes, den er der. Den er der. Hihi. Ej, ikke over den anden line. Ikke over den anden line. Hopper den af. Ja, nu bor du lige fuld af blade. Endnu en fin skalle. Sådan, mand. Ned i keepernettet. Nå, jeg har lige hævet medestangen ind, så den ikke ligger for styr. Og har lige lagt nettet klar, fordi de har alligevel den størrelse, at de fisk her. Og jeg fisker med en meget tynd line. Så for at ikke risikere, at den springer, når jeg løfter dem op af vandet. Så tror jeg lige, at netter dem. I stedet for at løfte dem op. Men det var to på, hvad? 7 minutter. Det er fedt. Det er det, vi kan lide. Jeg ved godt, det ikke er store fisk, men bare det, der sker noget, det er det, der er vigtigt for mig. Og prøv at se så et vejr her. Hov, fisk igen. Haha, hold fast, mand. Ja da.
Hovha. Så. Nå, den fik afkroget sig selv. Endnu en super flot skalle. Ned i kibernettet. Og jeg bruger simpelthen bare almindelig majs. Og den simple årsag, at det er super nemt. Og det plejer altså at virke. Og som vi kan se her til aften, her er klokken, hvad er det, en time før solen går ned, lidt over 9. Det fungerer. Det fungerer rigtig godt. 3 fisk på under 10 minutter. Og nu går jeg lidt af håb på, at egentlig mange af de der karper, jeg så, at de skulle finde på at vise sig. Det kunne være monsterfedt. Men nu får jeg i hvert fald nogle store, dejlige, fine skaller med hjem til søen. Så jeg kan få en, ja, en byttefiskebestand, så der er noget til aborre og gedder. Så det er fedt. Noget man har gået og glædet sig til hele livet, eller håbet på vil ske, få sin egen sø, og så gå ud og fange fiskene til sin egen sø. Det er ligesom at, det er ligesom at shoppe for mig det her. Det må være den følelse som... Der var lige grønspætte derovre, der snakkede. Men jeg skulle til at sige, det må være den følelse som nogen de har, når de er ude og shoppe tøj. Den har jeg ikke, når jeg shopper tøj. Jeg har den, når jeg fisker. Fisk til min sø. Det dur. Og så er der noget ved proppen igen. De er meget mere aktive her til aften. Men kan vide, om der er andre... om der er måske, det her det er jo skaller. Spørgsmålet, om der er rudeskaller også. Eller måske karoser. Nu må vi se. Jeg har i hvert fald fisket næste times tid. Se, hvad der sker. Så. Ej, de bider derude. Tag den nu. Kan I se proppen derude? Den går ned. Og... Ej, ej, jeg skulle have givet modhug der. Nu tror jeg, den har taget majsen. Nej, nu giver modhug. Den er... Ej! Ej! Nej! Nej, den er der. Jeg var lige ved at tro, at krogen hoppede af. Eller har sprunget. Det var den ikke. Den var bare ikke krog godt nok. Vi prøver igen. Nu prøver vi med 2 majs. Og jeg kan stå og se her hundestallerne. De som er rundt hernede. Inde i kanten. Der er så mange hundestaller her i søen. Det er helt vildt. Men det var herinde, jeg hentede hundestaller til min sø. Men af dem tror jeg så fiskehejen har spist alle sammen af. Jeg ser dem ikke mere. Men til gengæld så ser jeg fiskehejens fodspor overalt langs kanten. Men i morges, hvor solen skinnede på søen, der kunne jeg simpelthen se karperne svømme rundt. Og det kan man overhovedet ikke nu. Nu hvor det er, ja, solen er gået, ikke gået ned, men den er nede bag i træerne. Jeg kan lige se den igennem derinde. Ja, har jeg skræmt dem lidt? Jeg prøver lige at rykke os 10 meter. Så. Kom så, tag den så. Tag den så. Og så skal jeg modhug. Nej! Ej, den havde den ikke. Ah, jeg kunne ikke vente længere. Så. Anden der igen. Nu skal jeg altså tage den ordentligt nu. Den må være der. Ja, den er der. Den er der. Endnu en skalle ser det ud til. Haps. Nej, en fisk, mand. Ja, her skal jeg lige have fat i min tang. Sådan. Hvad har vi? Endnu en flot skalle. Super flot eksemplar her. Jeg prøver lige igen herhenne.
Det her, det synes jeg altså er en sjov måde at bruge sin aften på. Det er altså bedre end at sidde foran fjerneren, det kan jeg godt sige jer. Så er det. Der var noget op derude. Det kunne altså være så fedt, hvis der lige var en karp, der kiggede forbi. Ja, på kronen selvfølgelig. Og derhen også. De er så bare mere aktive her til aftenfiskene, det er helt tydeligt. Hov, der kom lige en flok skaller forbi. Lige herude. Ah, kom nu. Så, nu. Yes, den er der. Oh, hvad er det? Er det også bare en skalle? Ja, hvis bare en lidt, er den lidt større? Nej, det jo. Hov, den er større. Ha. Yes, mand. Ej. Oh, den er altså lidt bedre, den her. Den har lige kronen lidt længere nede. Men whoopty, så er der noget. Prøv lige at se den. Er de bare fine? Super flotte, mand. Ups. Ej, nogle fisk, mand. De er så flotte. Puh, hej hvor det går. Og hvor er det bare underholdende. Hvor er det bare sjovt. Hoha. Nå. Jamen det kører. Det var jo nummer... Ja, hvad var det? Nummer 4? Eller nummer 5? Det var nummer 5. Så er der en mand. Altså det behøver ikke altid være sådan nogle kæmpe fisk som laks eller havet man fisker efter. Nogle gange så kan man så godt bare have en fornøjelig aften ved et lokale vandhul efter de her store skaller. Ja, og der er nok af dem. Det er det, der er det fede. Så kommer der lige en skalle lige forbi min prop. Kan den da ikke lige tage majsen i stedet for? Eller måske kalde på en rudeskalle eller en karuse, hvis de er her. Eller en karpe. Endnu bedre. Nej. Ej, der var noget, der pillede derude min majs, og det så også. De bed bare på en helt anden måde. Prøv igen. Det var lige da det ramte, så begyndte flået bare at flytte sig. Igen nu. Kan se det derude? Igen. Tag den nu rigtigt. Ja, den er der. Det er endnu en skal. Nej! Det var en rigtig flot skal, den der. Dammit. Ej, den tog ellers god ud. Der var meget mere ryg. Ej, nej, den skal. Det var da godt en træls. Det var vist dagens største, men det er det jo altid, når man mister dem. Men den så virkelig god ud, og den rykkede på en helt anden tung måde. Skynder mig hen igen. Ej, det var træls. Der er sådan nogle rigtig flotte fisk her i søen her. Nu har jeg ikke fanget noget i kvarters tid, og... Jeg havde mistet et par stykker længere henne, og det blev sådan en besættelse nu her. Jeg vil have en mere, inden jeg tager hjem. Men der sker ikke rigtig noget, og jeg havde ellers sagt til mig selv, at jeg ville køre klokken 10. Og nu er klokken 10. Men jeg skal have en mere. Der er en stor fisk længere ude. Det er bare svært at krobe dem. Med et hurtigt modhug, når det er længere udefra, og nu prøver vi lige at kaste derud. Så, nu er den noget. Yes, den er der. Du sidder på, kom så. Du sidder på. Ah, den er vist ikke så stor, den her. Ej, det gik. Sådan. Men den er til gengæld rigtig flot. Ej, den var flot. Nu skal vi lige have tang igen her. Det er nummer 6. Og så er problemet, fordi nu har jeg jo lige fanget den der ene mere. Men så har man lyst til at fange bare én mere. Men jeg kan se, at min batteri det er ved at løbe ud. Så snart det bipper og løber tør, så holder vi. Og så ses vi hjemme ved søen, hvor vi sætter dem ud. Lad os se, om jeg lige kan nå at fange en enkelt en mere, inden batteriet ryger. Jeg tror, jeg har 5 minutter strøm tilbage. Nå, jeg kigger lige ud, den er 12 minutter over 10. 3 minutter mere, så holder vi. Så nu tæller jeg ind i mit hoved. Så.
Ja. Sådan. Og her slutter vi af med den her fisk. Harpsen. Fantastisk, mand. Nej. Hvor er den flot, den sidste her, da. Prøv lige at se den. Er ikke smuk? Virkelig en flot fisk. Nu gik strømmen ellers på kameraet. Ligesom jeg fik majs på krogen, men jeg tager altså lige 2 minutter mere. For hver fisk jeg fanger, hvis jeg fanger en fisk inden for de 2 minutter, må jeg tage 2 minutter mere igen. Ny regel. Ja. Men hvis jeg ikke fanger noget inden 2 minutter, så holder vi. Så jeg tæller igen. 3, 4, 5, 6, 7. Enoghalvtreds, tooghalvtreds, treoghalvtreds, fireoghalvtreds, femoghalvtreds, seksoghalvtreds, syvoghalvtreds, kom nu, otteoghalvtreds, gider ikke stop, nioghalvtreds, nioghalvtreds en halv, nioghalvtreds, tre kvart, kom nu, tres. Okay, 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 okay. Okay, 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 lige en mere. En lyne ind derude, 1 minut. Ja, der er en. Der var en, kom så, tag den nu. Yes, der er en. Haha, der går det 2 minutter mere. Man skal aldrig stoppe. Man skal bare på ved. Hele natten. Sådan. Der var lidt mindre den her. Det gør ikke noget. Flot skalle. Ej, det er så svært at stoppe lige nu. Nu er jeg på 8. Så får man lyst til at ramme 10. Godt. Det er ikke godt det her, Jonas. Du skulle altså tage hjem af nu. Ja, det ved jeg godt. Det kan jeg bare ikke. Fordi jeg hygger mig lige nu. Okay, 1 minut mere. Så tænd lyset så om. Det er måske et tegn på, at man skal til at hjemme af. Jeg er bare ikke lige tilfreds med, hvor proppen landede. Derfor så har jeg altså lige et kast til gode. Det kan jeg godt bevise mig selv, om jeg har. Derude er. Der tror jeg på det. Og så tæller jeg til 1 minut igen. Nej! Nej, nej! Det var 11 9. Ej, jeg kan ikke holde nu. Det kan jeg ikke. Ikke når jeg lige har mistet en. Kan det simpelthen ikke. Jeg burde holde nu. Jeg burde virkelig holde nu. Kan jeg ikke lige få 2 hurtigt, så jeg har 10 fisk. Kom nu. Jeg kan ikke finde ud af at stoppe. Så er der noget derude. Den skal jeg have. Kom så. Det er nummer 9. Yes! Den er der. Det er en fighter. Yes! Hvad siger jeg så? Nummer 9. I kan jo nok forstå nu, at jeg ved godt, at tiden er rent totalt væk fra mig. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af at stoppe. Men nu har jeg 9 skaller i mit opbevaringsnet. Jeg skal have den allersidste, og så lover jeg, at jeg stopper. Det lover jeg. Vi napper lige en hurtig 10'er. De sidste 4 fisk, de er jo kommet inden for, tror jeg, 10 minutter. Så vi napper lige nummer 10. Kom så nummer 10. Og lad det gerne være en karpe. Vi skal bare lige have 1 fisk mere.
Hesten er derude nu. Den er allerede nu, mand. Hold fast i jagtdyr nu, mand. Lige her i skumringen. Den er der. Øj. Øj, det er en fighter. Kom så. Ja tak, mand. Nu holder vi. 10 store, flotte skaller. Nej. Fed aften. Og nummer 10. Sådan. Så jeg skal jo ikke køre ret langt, så det kan godt lige være her i. Jeg er hjemme om 10 minutter. Men lad os løfte op og se. Der er god vægt i det net her, der. Hvad giver I mig? Kan I se dem? Ej. Hun basser, mand. 2. 3. 4. 5. Wow. 6. 7. 8. 9. 10. Og så er det bare hurtigt hjem. Lige skyld nettet for sløver. Jeg tror simpelthen, jeg putter altså lige 5 fisk i den spand her også. Jeg tror simpelthen, der går for mange sammen der. Den her er lidt mindre. Smider lige 4 herover i. Så jeg kom hjem med fiskene i spændene her. Og nu skynder jeg mig så bare lige over og få dem ud i søen, fordi det er ved at være mørkt nu. Det er ved at være rigtig mørkt. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet kan se noget på GoPro her. Solen har været nede nu i en halv time, tror jeg. Så er vi her. Ja. Nøj, hvor er der meget fod i råvildt her. Hvis I kan se noget, vi gør ligesom sidste gang. Jeg tager GoPro-kamera nu her, sætter ned på bunden. Og så tager jeg en fisk i gang og slipper fri forbi kameraet. Så håber I kan se noget. Og så ses vi i morgen, tror jeg, fordi det er lidt mørkt. Så vi ser fisken, og så må I sove godt bagefter.
Og medmindre I lige har spolet igennem hele videoen, så jeg lige, at jeg fangede 10 store flotte skaller til mit eget vandhul. Og jeg var faktisk lige også set til dem her i morges, og de svømmede rundt og havde det fantastisk, så det er super dejligt. Men hvis I vil have fingrene i den her super fede bænkebyder t-shirt fra Kribbelkrable, eller de her tatoveringer, det eneste I skal gøre, hvis I kigger med på YouTube, så ved jeg godt, at I ikke kan lægge billeder op i kommentarfeltet. Men I kan gå ned i kommentarfeltet og skrive den første fisk, I nogensinde fangede. Kigger I så med ind på Facebook, så må I rigtig gerne, udover lige at nøjes med at skrive, hvad I fangede, så smid bare lige i stedet for et billede op af jeres første fangst, eller bare en eller anden god fiskeoplevelse, I har haft. Enten i år eller tidligere. Så har vi andre noget at kigge på. Og lige en lille ting mere. Hvis I vil være rigtig flinke, så brug lige der 3 sekunder og lige gå ned og tryk på abonner-knappen eller følg-knappen, især på YouTube, fordi der er rigtig mange, der kigger med på Facebook, men knap så mange på YouTube. Og de hjælper bare mig over for min egen drift til at lave de videoer her, og over for chefen, med nogle flere, der kigger med. Så men tusind tak, fordi I kigger med endnu en gang. Og husk, ned og læg billedet op eller kommentar, og så trækker jeg en vinder i løbet af næste døgn, og så bliver det her sendt hjem til jer. Så vi ses, kan I have det.